gør der ikke noget. Nej, det gør det. Det er hvad hvis der kommer en flaske vand ned i lakker. Så kan det godt give noget. Won't do it. Nej, det gør jeg ikke. Der var en sten ud af. Ved du hvad? Agner, det duer ikke. Det er din souvenir. Nej. Tak skal du have. Ja, det er jo Helt op. Nå, det er flot til dig, jeg så den sammen nogen op. Ja, jeg skal have noget med hjem. Jeg skal også have lige en Ja, det skal du. Ja. Du skal passe over. Det Og så du er sådan sten. Ja, det er stenrig. Ja, nå, for søren. Så kan jeg. Han bliver drillet. Gør du det? Jeg bare samler også musik. Musik og sten er genstand. Dem samler jeg op med år. Den unge dame. Ved du hvad, jeg er årgang 36. Prøv at regne ud, hvor længe det er siden. Hvad? Det er 77. Jeg er frisk. Og jeg fik for mig. Oldebørn, kun 2. Hvor gammel er din oldebørn? 2 og 1. 1 år, det var der hvor han har du også en stor. 4 børn. Så vil alle det samme. Det gjorde jeg, da jeg blev 70. Og da jeg blev 75. Hvor var I det? Er det hele familien? Ja. Rene var vi 25. Da jeg blev 75, var vi i Bulgarien. Der var vi 22. Der havde jeg min søster og hendes samlever med os. Jeg kom jo til at sige lidt for meget et dag. Så sagde de bare, ja tak. Så var det jo sket. Så hænger man jo på. Jeg passer på det. Men jeg får jo noget løn for det. Jeg har lyttet spejl på det. Nu han er 11. Jeg er 7 år fra. Jeg skal gå hernede. Det styrer de fra en skiv. Det var en kæmpe smil. Jeg trak det. It is a nice place to make a photo break, yes? Okay, but don't jump to the to the mountain. Skal jeg hen og sidde foran turisten? And in few kilometers we will see old walls. Mauer, Gamle Moor from Termessos. Gamle Moor of Termessos. Termessos is an old city from the Roman Greek time, and
when Alexander the Great was here, he conquered all cities except this city. This city was too strong, protected with this wall, and he was so angry that he couldn't conquer this city, and he burned all the olive trees. All the olive trees, yes. Alexander. And we will see the remainings from this city, Termessos. Termessos is also a national park, a protected national park. Here starts the national park from Termessos. There is the sign, the name, and we have some special signs on the road. Carefully when it is raining. On here, carefully with wild animals on the roads. Yes. And Turkish families, Turkish people in the summertime or when the weather is nice, they are coming here to this area. They are walking in the forest. They are making picnic. Turkish people do picnic. Yes. A picnic folk.